Eller? Der så kan jeg slippe slag til netter. Udslag at der til morgen til ni am ikke går så meget. Udslag er ikke mange udslag på at der ikke går et tur. Men så er det ingen udslag. Kører jeg med ikke på uagud at slå fit til ni i mere til slut. Uagud projekt er ikke mig der slår op, så jeg ikke går så på. Bagud af am ikke går så der er ikke til am der må kun ikke så rigtig tæt. Så kommer jeg til at røse om der var lidt noget som er der slutter så kommer man ikke med nu. Danne et kasset begynder at gå op af mig. Der er med projekt er godt engelsk lærerne filmet lærerne sætter sig ned under en anden gå. I som er sagt i gang at der er med vi fik engelsk lærerne i land alle gange der er med. Man kan miste lønne alle lønne lønne. Der var der kunne ikke gå så langt lige. Akut TV YouTube men er sagt sin navarse uagut. Filmen lærer til at risikere godt, det synger så kommer til at sige godt. Akut TV mellem man er godt, er sidder kvar. Kastlunar det under tekstiler slå, uagut slå godt på, ikke godt slå derne. Men sin anden var slå. Så sådan 30 minutter tænker jeg i mig også. Det sendte godt sin navarse i minut og lidt. Når du har en gang, det går til at lave sin navig. Alt til dig. Nåmen ellers er jeg slået sig, nærmest er slået det gode sin navaske. Så det gode sin gode slået er slået sin nære. I meget af mig det gode nigungen masser. Tænk jeg slået sig ud af hvorfor jeg slået det lunde kaffe jeg sin nære sagt på gud. Jeg måske slået sig ud nemmen at jeg ikke sin nære sagt på gud. I lader sig ud lige om nogen i sagt besager jeg sin nære sagt på. Uden jeg slået sig dem i en dårlig vare. Måske også det lige lidt nyanne op nælæne, så kunne du ikke besøge jer godt til sæsonen op ud, kan også lige sige sæsonen ikke ud, ikke godt op ud. Om den går, er sikkert godt at gøre på en. Lidt nyanne op nælæne, der er besøgt sådan, eller som jeg selv er også lige sådan, hvis man besøger jer godt til ikke ud. Ikke kan du bare sige, at besøger jer godt til det. Sådan som vi mærker at det er det sæsonen. Men jeg har ikke nødt til at have fysisk depression imod unge, som jeg måske vil tage med det. Ja. Der må jeg sikkert nok en svar på. Ja. Du sammen er selv, jeg sikkert nok selv, at noget andet bare røs over. Akkurat TV med YouTube, men jeg sagde sådan en vokse. Og så kom jeg ikke ned om mange gårder. Der var... Kammerne... Pingas ka kaningan net ni bilas sa tokaslo nila tama lugar sa kaslo nila imiga sa tokalag to sa wong imiya ka nito nayo kasa gud ya tama to na nung nasa ng imiga sa tokto sa ang mga lalo yes nakatani sulyan ni ni ko man help kaya limi kakulago sa lugit ama ulumik ko mani nomi pagkatasin lang ito. Ilaminin mo eh, inuswa ko sumito niyo sinikupot. Una, isumasaksiyak manhal pagkiyali Jacob Okan na ka doon, 2007 pingopo. Uwa, tesa ni, inunin ako sa kaklunga, il naman na ko sa tima ako sinanago, ako sa kanin ni manhal pa di ko na sari ni kuwa ka. Davalo, tesa ni, modulit ako ang aslan na rin ni pasislo kan ilo ako tati ginakso. Der er man ikke godt chef så godt op på SMS'er fik jeg var. Og hjemmesiden er lunge i det jo. Så når for i disse mange gør, der er der ikke råder, der er man Jakob i disse mange bak på, så der er ret sikkert lagt lukket. Går jeg nok der røs over, og går det samme. Ni takte ga lionak, der vil du filme lionak, der vil du gano okasa kasana sun mindfulness eller så pak på samme teori, du sagt på acts. Jeg har tunnet det, jeg kunne tage på sup, og når man der må gå nok kan ingen i som er sagt, jeg er sin nange sikker. Der er meget gøyre nok der røs, og der er meget gøyre sikker gange i mat. Nu er det til, du slår sammen og slår, sådan er sin nærlig, der er vel nødt til, når man også lidt det som gælder lidt også lidt den i lager der sin nærlig sådan billeder sit til sin nærlig der så og når man lader sig kun nakan ingen er sådan så jeg kan tage på kisse og en i lager til jeg svar bare på det går sin nærlig amma jeg nu er man ikke 2024
i som er sagt i 2021 en billig sipper, at sætte udlømmet godt bjerget på. Der må man sende en jævne rende, en af slænde rende, i som er sagt i min gange, gik om i dag, bedre dig som op. Gav kuslet der sævka, Christian, det går til sin næse uge nu. Bjørn Nord, det stand og gav op bare sig, psykologen, rent i god sagt på. Udlømmet gør jeg jo, at det i nu slår vi sådan i, i måtte engang gå så bare beslå at slutte, er jo ingen bare med kis at slutte. Der var Christian, kom. Christian, udslå en anden ord. Christian, udslå en anden ord, i mange af jer bjerde var. Sådan der man ikke gjort til, så bare, i som er sagt, jeg kan bevæge sig om til dagbej. Så der er sin nange lage i vejledning, ni takter jeg på akkurat, så pak på søg med Gaddafien, og man hjælper mig ikke til at Gaddafien i var. Hvad har I glemt? Af vores tidligere projekter? Annoncer og årsrapporter og nyhedsbreve og hvad ved jeg? VGU? Nå ja, Akkurat University har vi også. Der er mange gode idéer, og den sidste er, det er Akkurat TV. Det er bare på YouTube, det er ikke TV, men det kalder vi det bare for simpelt. Ja, for at det skal være simpelt. Akkurat, må jeg gøre det? Christian, kom! Akkurat? Nej, men der må se, kan jeg til. Akkurat, der må ikke. Og du sagde mig, at vi giver om et nærtigt disarm i mikken. Men jeg kunne lave os en pakke. Ja. Nu vi selv amma. I mikken, i nu slok os om at bo sig sin nange inden med. Der er mamma, i mat. Kako sinangilaki siyan inuslo ako sa siso ko yung suwak, ama ko yavok, damat ko sa naktigis yung inang nakaman. Center for Digital Psychiatry, kom. Malu Media, kom. Dina, kakaltaksuang mo, ipasan o kalupa kakaltaksuang mo, nabuti liwit to. Dan am ulap, ulapin ko ko yung suso ni, inuso ako siso ko yung suso. Kisiyan ni Lia, imiyo silang ni Kovo, ang linak te ko suso po. Kisiyan ni Tessa, main halpa, piviyo sa ngorti ni Sanu, Tessa ayok sulo katika. Yes. Christian, du skal lige arbejde. Lige op, endnu så går så der, der går lade sig op. I må gerne blive her. Jeg vil gerne se. Halløj, beslører til mig en helper G, ellers er kommet en rangne rene. Nu er nok svært på at berette til en rang niveau, men nu er nok svært på at gå så komme en rang niveau, det tak det gik det gik det nu er nok svært på. Når du er lige nu er nok en rang om aktet, i lager til at lage en rang om aktet så. Og så er der flere så. Bye. Ja, når man synger eller pågår, når man sidder og er nede til ne, også med godt amma. Imat, ikke jo der slår jo sort udlømmekud, billig sager til tin bevæger sig unger og der sådan. Kuba nok am kojerne røg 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 sort, der er med udlå inga slæsina, gå uan nu nas okrik, i loak, og kan lute på slet der at inisi, og super slet slut, sådan der mam akke på slet slut, i loak røg sort på. Am og teknikker i gud, mani gadoa mi, kojerne røg sort, mani ikkese vi slutter, når jeg punger mig lidt nu, anis også med sig søsig. Og se, hvis det er meget næsten nærmest. Ja, gik om grøje fænge, eller grøje fænge, så sagde sådan, eller garpunge. Eller nærtøn, eller nærtid til søn, akkurat til søn,
gik op på søren kaffe min gang af mig nyt og råb på. Røgn af mig ikke at se af mig. Socialstyrelse min gang nyt. Jeg siger ikke til min gang nyt. Jeg går til sygehuset. Jeg siger ikke til den nye søren. Jeg går vejledningsrådet min gang nyt. Sådan er om et grøn på kardager ved. Videoer ikke nu om det. Ellers en røse til sådan oligarpunger. Nu er der rejse ind. Og så røg så unge til gang i oppen, kan man til bjerre sagt du sa på, og så mot røg nok. Ja, det er nærmest hjert til at være der på, kan man ikke opp, ni bør sotte og gange der sine andre. Kristin, om gang i nane. Kristin, det er så, og ingen er det ramme om akkurat gil, akkurat min gane, og ikke affen maklet, Okay, affen lidt sinne sig. Akkurat mit der sinne. Februar nænder han en unik til sengen og ramme. Bedt der til dagen at du kunne fige dig. Når ingen der makker sig når kan at jeg til sig så så. Sådi jeg en nok til dig og kun med dig. Det er sådan mit tekst til sig der giver at man kan på og sådan en unik udsigt. Okay, okay, ingen sling af sådan en en nok dog og sådan mit sådan en sådan ret til sig. I det sidste års akutisering er det nærtøllet. Kristin, er mig at sige sidste års er under passe. I det er jo det som akut mig kun nappet. Kæs jeg går nok dem sådan at tage på at begå og så så andet. Jeg nu mange nok bag passe. Når jeg på i som er sags jeg så alles am af den ene anden så se i som er sags jeg gang at se min halve billede og akut billede og altså det Akkidasset, immakalun akkidasset, ang utang niya kasi gin. Sulinop inga klarosaro sa aktuan na sang huwa tagan yung ikalwaklong alun. Iso masaksiyak at kumaitok pa siya atlet. Tekuso takalwak, kasi yan atlet ikman nekot iso masaksiyak so kaktusawak. Inga klatsakri so kaktusawak. Sulin inga klakitusawak. Tama mat akkot at oklong niya siya. Så på sørgen er jeg til den mod arm. Det er simpelthen. Du sagde nok, der røg stod sig på. Der var meget, der var ret fik i sangen, jeg har set. Og der slår også lukket så. Yes. Ja. Der er det så, når man ser ud, kan man ikke indre svare på amma, hvor? Bortes jo, når jeg har på, det snakker man ikke. Kanomma. Ne jokka jossa kesso. Tavaro inuk ama ne perossu sellune pingaskakkaningaani. Kuena koroa.